Arla is running their tete-a-top one-step opening line at the Brabant site with exceptional performance. I want to hear from them what their success factors are and the importance of great partnership. We've chosen the Tetra Top packaging because it comes with a number of wonderful consumer benefits. It is easy to pour, especially yogurt, from the large opening, but it's also very easy to close the packaging with the new one-step opening that we have. It's an interesting machine. It's quite sophisticated, but it's also delivering some very good performance numbers for us. So it is the machine we have within the 1 liter category of products that we love the most. Whatever we are producing yesterday should be ready for today. So of course, the performance of the TT3 machine is quite crucial. So that neither retailers nor consumers are out of stock. And that is also why we have been working a lot with increasing the performance, and are now at a level where we are quite satisfied. I think you could compare the Tetra Top machine, the TT3, with a Formula One car. You are committing to perhaps a different kind of service level than you are used to. Not that it's going to be more expensive necessarily, but you need to take care of the machine in perhaps another way than you are used to. If you do that, you will have a machine that performs at a very high level. Jamen, vi har en god performance for vores maskine, men vi vil også gerne gøre det bedre. Og ved at arbejde med maskinen til hverdag, at lære at kende den, så får vi også mere kendskab til maskinen. Det vil sige, at vi kan gå ind og løse problemerne hurtigere, og dermed øge performance på maskinen. For vi er jo en god operatørteam. Og man opfanger de små signaler, maskinen giver. Det gør, vi kommer op på det niveau, vi er nu. Fordi en Tetra Top er faktisk en lille fabrik, så man er nødt til hele tiden at være på forkant og se de små fejl, den giver, og tolke dem og forsøge at få dem væk. Fordi gør man ikke det, så holder man ikke det niveau, vi er kommet op på. Vi er jo faktisk blevet verdensmester, og det er jo faktisk derfor, vi sidder her i dag. The biggest difference is that we now have a much more stable machine to operate, and that's due to the change in mindset that we have achieved here at the site and also together with Tetra. Jamen, det har været en stor fælles indsats, tænker jeg. Altså, det har været hele vejen rundt, at det har været vigtigt, at alle har bidraget, og man har kunne se, at det går bedre og bedre, og så bliver folk også mere inspireret til ligesom at sige, at nu giver vi den lige en tand mere. Så begyndte vi jo at kunne planlægge en vedligeholdelsessekvens, som vi så har gjort for et helt år ad gangen nu. Man lägger upp en årsbasis, precis som du säger. Men sen att när det börjar närma sig datum, att man verkligen synkroniserar dels med produktionen och dels med oss också. Alltså skapa den tid, der ska till för att lave ett ordentligt service. Och inte tro att man lige kan hoppa över vad gäret är lavest. Det går simpelthen ikke. Samtidigt ved vi jo, at maskinen kører så meget bedre, at vi holder servicen, fordi det, vi kan holde den nu i dag. Så det er en succeshistorie for alle parter. Så det er vi rigtig glade for. På alle skifter samler vi data op, som vi kigger på hver dag, som reparatøren nede i værkstedet kigger på. Han går så op og snakker med operatøren derop hver dag og siger, hvordan kører maskinen, hvordan oplever de største fejl. Og der bruger vi vores skifttavler til at snakke omkring det. Jeg har selv været med til at designe de tavler og bygge dem op, så det inspirerer os alle sammen til at bruge den tavle. Og det gør vi også, fordi på en eller anden måde gør det vores arbejde lidt lettere. Den er fantastisk. På den der kan man se, hvad der virker og hvad der ikke virker. Det er jo altid rart, når man kan skrive grønne tal, man er foran. Det er jo en motivationsfaktor i sig selv. Præcis. Sen använder ni ju PLMS aktivt, og ni har ert eget uppföljningssystem också. Ja. Det er lidt i min kæphest. Det skal være fakta. Det er det, man arbejder ud fra altid. Fordi der kan man se dagen efter, lykkes det eller lykkes det ikke. Det man arbejder på, det giver fakta nu. Vi använder ju remote support här, vilket det innebär att vi kan koppla upp oss mot maskinen och hjälpa till att fjällsäkra hemifrån. Ja, så får vi en mail fra Tetra Pak, hvor de skriver og siger, prøv lige at kigge på det der, der er altså et eller andet der, vi skal være ops på. Jamen, der er et helt andet ejerskab i dag. Vi har overtaget maskinen på Brabrand Mejeri. Det er et fælles projekt, hvor tidligere der var det ligesom Tetra Paks maskine,
Og det har vi helt klart i samarbejde fået vendt, således at nu er det Brabrand Maries tabelinje. Ja. Det er jeg enig i. Det er rigtig dejligt at køre med en Tetra Top i dag. Den er udfordrende, men spændende. To summarize my insights from the Brabrand side, it's clear that some of their success factors come from taking full ownership of their machine, using PLMS data daily from every shift and analyzing stop reasons before issue escalates. Technicians and operators have a straightforward concept, using a three-sided whiteboard to communicate with each other and between shifts, and agreeing upon stop reasons. This has driven operator engagement, and on-the-job training has led to teams knowing their machine well. Maintenance is planned a whole year ahead, adapted together with Tetra Pak, and never compromised. The passion from both Arla and Tetra Pak gives you the perfect partnership for performance.